Velkommen tilbage til noget mere Skywars. Egg Wars. Sammen med Nufi Boy. Og vi spiller banen Medivo, og det bliver super lækkert. Skywars er vel ikke langt fra? Nej, men det er en anden game mode. Ja. Det er Skywars med... Med æg. Men jeg ved ikke rigtigt, altså det eneste æg, det er jo vores æg. Okay, den er ikke startet. Den skal vi bruge 5 guld for at starte. Er der andre guld generators på øen? Nej, vi skal ind til midten. Så her, der er... Det er fedt. Der skal vi... Det bliver aggressivt. Den her er jeg faktisk ikke kæmpe fan af, det må jeg ærlig indrømme, fordi det er så vidt og bredt fordelt. Altså diamond heroppe og sådan noget, ikke? Ja, der er skrald. Ja, der er regner. Vi skal hurtigere dække vores æg ind, fordi... Ja. Hvor er iron? Der er nogen gennem her. Ja, jeg har tændt 2. Der er en tredje her. Nej, den er ikke... Det er ikke noget. Hvorfor er den der så? Jeg ved det ikke. Jeg har undret mig så meget over det, hver gang jeg spiller. Den er herom. Inde i hulen der. Og så er der... Kan du se den? Herinde. Hallo. Jamen, jeg har fundet en her. Ja, ja. Det var så den... Grønt æg er allerede blevet smadret. Vores forhandler, han er herinde også, ikke? Jo, vores forhandler. Det er super skrald. Den her, den tror jeg ikke, vi kommer til. Åh, er der en på vej i dag? Er det dig? Det er dig. Ja, nå, jeg køber lige nogle blokke, og så... Vores forhandler, gider du lade være? Han er en forhandler. Lad være. Hvor er vores æg? Og jeg stresser i den her bane. Alting er så kompakt. Hvor kan du ikke finde vores æg? Det er lige herude. Det ligger midt på marken. Ude på marken. La, da, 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 da. Nej. Du er mærkelig. Fuck, grøn er allerede blevet elimineret. Ja. Man kan også sige, at når ægget først er smadret, så er der sådan rimelig... Så skal man i hvert fald tænke sig om. Ja, du er fint i gang med det der, det... Sådan der. Er du hjemmegående husmor, som du plejer? Yep. Eller i hvert fald lige her i starten. Ja, i hvert fald den der lidt mere defensivt orienteret. Du er defensiv spiller, det... Er det dig? Det er dig. Hvad siger mig? Er det bare mig, eller er rød, ikke sådan... Nej, det var ikke rød, der også elimineret de andre. Jeg tænker, at jeg måske bare går over et sted og bare prøver at tage ud. Ja. Jeg tænker, skal vi selv mine os til midten, eller skal vi tage nogen ud? Jeg tror måske lige, vi prøver først at tage nogen ud, og hvis det ikke går, så miner vi bare til midten hurtigt. Dem her over kan vi nemt tage, tror jeg. Det er også bare, altså vi skal have guld efterhånden. Ja, ja. Ja, vi bliver nødt til at komme derind her snart. Ja, men kan du lige se, er der en, der kigger på mig? Hvor er du henne? Over ved vores æg, og går over til den nærmeste ø. Er det frit? Umiddelbart, ja. Du kan godt se mig, ikke? Jo. Vi kigger på 2 forskellige øer, vel? Nej, altså han er lige på vej ud fra den ø. Ja, men fint. Så, du kan bare smadre ægget. Har du en pickaxe? Ja. Ham der troede jeg med ham. Hvorfor det? Jeg ved det ikke, han løb bare lige på mikro. Wow, vi kan ikke ramme hinanden. Åh, det er fint, ja. Hvad var det, jeg skulle købe? En pickaxe? Ja, vi skal lige passe på vores eget æg nu. Okay, så går jeg ud og... Jeg tror måske, de prøver at counter det. Jeg tror lige, det var det. Ja, de er i gang med at bygge en vej ind ved midt. Altså, gratis arbejdskraft. Vi kan lige så godt lige lade dem arbejde lidt. Jamen, er det så ikke bare lige at gå over på deres ø, så de er klar til at skubbe dem ud over sådan noget? Jo. Så nu kommer jeg over, så skubber jeg dem ned. Åh, jeg faldt ned. Ja, det der brændt ned. Nej, du blev ikke slået, Ruk, gjorde du? Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Det er lidt pinligt. Du har været skævt. Nå. Hvis vi havde guld, så ville det jo være nemt nok. Ja, men har de guld? Nej, det har de selvfølgelig ikke, hvis de er på vej over til mig. Nej, det har de ikke, Kom. Ej, du behøver ikke snøre. Nej, det var det, jeg skulle have købt. Jeg skulle købe dit et svært, John. Skal jeg købe et til dig, eller? Nej, jeg får ret hurtigt. Jeg går lige ind i hulen, og så tager... Tænker du nogensinde iron noget derinde? Ja. Nå, okay, kom her. Jeg åbner den altid, men jeg går sjældent derind, så... Nå, nu er de i hvert fald derovre, så nu kan vi godt dræbe. Ja, super. Jeg går lige derind igen. Prøv, jeg gik lige for... Han gik ud af huset, jeg gik bare forbi. Ja. Det var så jeg gik ud af huset derovre, og jeg gik bare lige forbi, altså, eller han gik ud af huset, og så gik jeg bare lige forbi.
mærkeligt. Det var det mærkeligste, at han ikke gjorde noget ved det. Jeg bliver bare som hjemmegående husmor, ikke? Jo. Jeg sneaker lige rundt, fordi han lige var nødt til at tænde sin... Jeg skulle lige til at sige noget rigtig dumt. Men jeg valgte at lade være. Han har været nødt til at tænde. Jeg skulle til at sige udgående husmor, ikke? Og det er sådan lidt... Snej. Snej? Ja, jeg skulle lige til at sige det. Han er død, tror jeg. Han har givet mig mange hits, sådan der. Fuck, man. Det er tæt, når man har det der... når man kun har læder og stensvær. Ja. Så gør det altså ondt. Men har vi elimineret deres æg, og de er også ude, eller hvad? Er de helt ude? Ja, de er der i hvert fald ikke mere. Nej, fint. Jeg slog jo en af dem ihjel, så den anden faldt ud over. Ja, eller også sådan bare livet eller et eller andet. Ja, jeg ved det ikke. Han er væk. Jeg har snart 5 diamonds, men vi kan jo bare bruge det her som vores nye ø. Måske. Nej, det ville være dumt. Det er dumt, når vores æg er her. Ja. Hvis vi manglede vores æg, kunne det måske overvejes. Altså, skulle vi gøre det. Men, ja. Det gør vi ikke, Andreas. Jeg går ind i mit. Nej, også fordi, at her der skal de trods alt over 2 steder for at komme over til vores æg. De skal ind i midt, og så skal de overbruge. Men vi prøver at gøre hurtig proces her, ikke? Jeg bliver lige at tage 10 stykker guld, så vi kan få vores egne... Jamen, så kommer du tilbage med det, ikke? Jo. Godt nok. Jeg står lige og er lidt observant på, hvad der sker og ting og sager rundt omkring os. Jeg synes ikke rigtigt, at det der lader til at ske det store. Nej, det sker ikke de der lag, tror jeg. Men når man kigger på det, ikke? Ham der Kassin, han har dræbt 4 indtil videre. Ja, han er måske en meget god PvP-spiller. Så han er sådan rimelig heftig, så ham skal vi passe på. Men det fede er, at dem som er hvad nu det hedder, at dræbe 4, det er jo sådan, det er godt, men det er jo lige meget, for man får ikke deres ting, så det er jo, altså, det er jo det fede ved det her, at man selv skal skaffe sig op. Ja, altså man skal bygge sig op fra scratch. Her, der er 5 guld her, så kan du lige, så er den sådan nemmere at opgradere i hvert fald. 6 guld der, bombom. De ligger hernede. Så går jeg lige op og tager sætter vores diamond i gang. Så kan du lige opgradere den der imens. Og så tuller jeg bare ind mod midt. Jeg tænker ikke, at målet er at gå over og tage nogen ud. Lige nu i hvert fald. Nej. Jeg tænker, at vi opbygger vores eget forbrug, og så ligesom på den måde. Ja. Men du kan gå over via den anden, ikke? Jo, præcis. Så, fordi så er vi også beskyttet af den. Så skal de først derover. Ja, lige præcis. Og så skal de over en bro mere for at komme over til vores. Men ej, det ville have været bedre, hvis det var den anden vej. Fordi ja, man kan så sige, grøn var faktisk dem, der var nærmest os, og de ude. Så det var faktisk ikke helt rent. Og grå er til højre for den ø, som vi er i Europa. Nå, okay. Og lilla, de har Europa og rød ø. Ja, okay. Altså, det er ikke fordi, at vi er dårligt stillet, tror jeg. Det tror jeg ikke. Jeg har fået mange slag indhold på ham her. Han er død nu. Okay, ham så Kassin er måske ikke så god alligevel? Kassin, han er ikke sindssyg. Nej, han var ikke så god faktisk. Han lavede lige en rookie mistake der. Og jeg kan se ham der. Det var det rookie mistaken? Nej, men han stod og slog med en gulerod. Ja, okay, det er måske sådan noget fjollet. Hvordan fik han en gulerod? kan man købe gulerod? Ja. Nå? Ja, okay, det kan man godt. Undskyld, det var mig, der fjollet. Jeg ved ikke, har de der deres... Er det... Purple, de her 2 forskellige farver, tror jeg. Det er dem, der har sådan en lille flag, hvor det er lyserødt og rødt. Ja. Det kunne måske være... Hvad har højest prioritet? Opgradering af vores diamond, eller vores iron, eller guld? Først guld, vil jeg mene. Ja, det synes jeg også. men ikke hvis du skal opgradere det med diamonds, tænker jeg. Det skal man. Ikke hvis vi nåede så langt. Nå, jeg står lige ved ham her. Jeg har 6 diamonds lige nu. Ja, han der rykker ud. Sådan der. Jeg får dræbt nogen herovre i hvert fald. Det er super nok. Ja, så kan jeg lige herinde lidt længere. Jeg har 14 diamonds lige nu. Okay, lækker. Jamen, så har vi faktisk lige nu råd til at opgradere begge, hvis vi vil det. Ja, okay. Men jeg har 10 guld, men det er ikke sådan... Så jeg går bare lige og holder lidt vagt her. Ja, jeg går bare lige klar til at kunne opgradere vores diamond. Kan vi... Hvad? Og vi skal være påpasselige, at hvis lilla de ligger lige ved siden af grøn, så de kan over til grøn, og så kan de komme videre derfra. Men vi kan selvfølgelig også prøve at komme bagfra der. Det vil være meget smart, faktisk. Ja. Altså, når vi kommer lidt længere hen. Og så tænker jeg måske, at det vil være, at jeg kommer tilbage, når jeg har 25 diamonds.
Der er ikke rigtig nogen på vej eller noget. Nej, men vi skal have obsidianer. Har du det? Ikke endnu. Det må være en af de næste prioriteter. Jamen, jeg tænker, vi måske lige skal have vores eget gear på plads, fordi hvis jeg alligevel bliver på øen, i hvert fald nu. Jamen, helt sikkert. Men, ja. Jeg køber altså lige et iron svær, eller er det dumt? Nej, for det, vi kan ikke opgradere mere med guld, kan vi? Nej, nå, så ser jeg faktisk heller, at du... At jeg køber obsidian. Ja, så beskytter du ægget på den måde i stedet, ikke? Jo, men det er kun 2 stykker, jeg kan købe. Og jo, jeg hopper ud over, mand. Stykker guld nu, så jeg kan købe 3 stykker obsidian. Vi skal have 5 som minimum. Ja, det er en start. Har vi opgraderet hernede? Nej, ikke nu. Jeg sparer lige op. Jamen, jeg har. Det er fint. Okay. Har du noget mere guld? Ja, jeg har 31 stykker. Okay, så kan du købe de sidste 2 stykker obsidian, som vi skal bruge. Ja, det gør jeg lige hurtigt. Har vi opgraderet diamond? Ja, med 10 diamond, som skal være den med... 25? Ja. Okay, jeg har 16 stykker. Jeg har 11. Så er vi jo ved at være der. Jamen, så har vi nok. Hvis du lige smider obsidian, så... Jeg har købt noget, ikke at købe det. Okay, jeg skal også købe mig en pickaxe alligevel. Ja. Så nu er den fuld op. Jeg troede lige, det var vores en, der nu underlig årsag. Åh, fedt, mand. Nå, det gør jo vores job lidt. Nej, jeg købte 3 iron pickaxe, eller stone pickaxe. Ja, det er fint nok, så bare smid nogen. Smid en til mig. Ja, hvor er du hen? Jeg bare smid en. Kommer jeg hen. Er de på vej hen til os eller noget? Ikke så vidt jeg kan se. Skal vi inden vi giver op selv, så opgraderer vi lige vores guld, ikke? Jeg har altså næsten 25 stykker. Jo. Jeg tror efterhånden, at vi er good to go. Det er godt pakket ind nu i hvert fald, så forholdsvis godt. Med 5 stykker obsidian, ikke? Ja. Så vi er klar til. Jamen, jeg tror heller ikke, at det er mere nødvendigt på den her bane. For jeg tror... Fik du det? Ja, det gjorde. At, det er meget, at der er meget rush over det. Så jeg tror ikke, folk de giver så meget op. Så det er mere i starten, det bare handler om at få det ens æg dækket. Og så derfor tror jeg, det skulle være... Vi har vores diamond fuldt opgraderet, ikke? Jo. Egentlig så synes jeg måske bare, vi skal prøve med det her gear og sætte alt, vi har. Nej, vi kan lige så godt lige... Nej, fordi vi kan lige så godt gå over, og så hvis vi kan tage dem med det her, så kan vi jo... Altså, så kan vi bare gå tilbage og få noget nyt på. Jeg skal i hvert fald som minimum have et bedre svær eller andet. Ja. Ja, nå, så kan vi lige så godt tage den hele vejen. Jamen, altså, jeg har et stone svær. Hvad har du? Ja, jeg har også et stone svær. Ja, vi kan lige så godt. Jeg kan købe... hvis du har 3 stykker guld, kan jeg købe 2 iron sværd, så kan jeg købe 2 iron chest packs. Ja, okay. Og så går vi bare lige... prøver vi bare lige at se, om det er nok. Ja. Sådan der. Ja. Og så er det den forkerte vej. Det går nok, jeg kunne godt have hentet. Og så tænker jeg lige golden apples hurtigt. Hvor mange? Bare sådan, så vi har lidt værd. Var der nogen herude? Ja. Hold da kæft, det var bare rent tilfælde. Jo, vil du lige have her? Ja. Ja, så er det i hvert fald nu, vi går. Hvad havde han på at udstyre? Ikke sådan rigtig noget. Det var da risky. Ja. For ham? Nej, også for dig. Det der med, du bare lige hoppede. Nå. Hvor er de hen? De er faktisk den anden vej, men vi kan bare løbe over her. Vi skal lige have nogle blokke. Jeg har. Har du blokke? Ja, ja. Okay. Hvor kan du lige have? Bare lidt. Det er fint. Jeg køber lige en lille stack mere eller noget. Ja, det var det, jeg ville have gjort. Så kan det være lige meget. Nå, nej, det er bare, du er bedre til at bygge, end jeg er. Jeg har ikke naverne til det. Du er bedre til at bygge, det er jo ikke, fordi vi skal... Nej, jeg har virkelig ikke naverne til det. Vi laver jo ikke et... Prøv at høre, du bygger bedre end mig. Du bygger meget bedre end mig. Ja, ham der, han har et diamond svær. Det er måske sådan lidt og fuld. Er du inde på midten? Jamen, jeg er over på orange. De kommer herind. Åh, det bliver en bro battle. Det kunne være stort, hvis man havde duopil nu.
det har vi ikke. Nej. Har du købt det? Det skulle være købt. Kommer du over? Ja, hvor orange? Du er bare lige her. Lige over. Okay. Hvis de er smarte, så begynder de bare at bygge den anden vej. Vi skal så langt for at komme tilbage. Det er ikke, du kommer over, men det presser os bare tilbage. Jeg står ved orange. Det er bare lige over i midten. Ja. Har de bue? Nej, de har ikke. De har ingen skid, mand. Men vi skal have en bedre pickaxe. Ja, man skal bruge... Skal man egentlig bruge obsidian eller diamond for... Nej, man kan godt bruge... Vi kan godt er det ikke lidt dumt, vi står her, vi blotter vores egen ø fuldstændig? Jo, men de går ikke over. Jo, han er da på vej ind til midten nu. Ja, på vej ind til midten. Jamen, jeg er stadig klar. Ja, vi kom begge to ned her. Det er fint. Så er en af deres spillere i hvert fald. Jeg ved ikke, om det var smart, men det er fint. Så er jeg i hvert fald tilbage på øen. Ja, okay. Så kan jeg lige give op. Så kan du lige købe... Så kan jeg give fuldt op. Er det ikke bare det, jeg gør? Jo. Jeg bliver her og kæmper for vores fædreland og alt, hvad vi har kært. Er han på vej ind til midten nu? Han er altså... Der er pointen. Han begynder at fjerne ø eller vejen. Så han fjerner fire blokke. Den han var i gang med at lave en med mænd? Nej, den der vi havde derover til orange. Og nu sætter han den igen, eller var det dig? Ja, det er ham. Hvorfor? Jeg tror, det var fordi han tænkte, at jeg ville komme løbende. Det skulle du have gjort, da han så begyndte at bygge igen. Det kunne være voldsomt. Jeg havde ikke lige øje for det. Okay, de har faktisk sådan rimelig mange connections lige nu. Sådan. Ja, de kan komme bredt omkring, men de kan ikke komme over til os. Nej, de kan komme alle andre steder hen. Ja, ja. Så du tænkte, at næste gang, så vi prøver lige at ro på os? Det er det, du siger. Det er lidt deres eneste udvej, er det ikke? Det er lidt det, de kan. Jeg kommer tilbage til os, ikke? Eller skal jeg bare stå og fronte lidt? Hvis du bare lige står og holder dem lidt på afstand, så kan jeg lige nå at give op. Jeg har det der glitch igen, hvor der er ligesom løber halvt og går. Det ser så sjovt ud. Det er pissigt, han. Han er på vej. Han laver en vej nu over til os. Vi er sort. Han er på vej over til os. Ja, okay. Så er klar. Gå over og skubber ham ud over. Ja, jeg er klar. Jeg skal bare lige have et svært hold. Nej, hvor nu. Langt? Han er der. Er det nu? Ja, han er på vores ø. Er han på vores ø? Ja. Hvor er han? Ved ægget. Nu er, nej, det er han ikke mere. Nej, det er ikke vores ø. Er vi ikke sort? Wow, har jeg set forkert? Sorry. Åh, Kova. Det er grå, det derovre. Er det grå? Wow, undskyld. Min sort er sort. Jeg blev helt stresset der. Det gør jeg da også. Jeg tænkte også, jeg kan ikke høre nogen. Nej. Det er da ikke så underligt, han ikke er på vores ø. Hvorfor tænker du sådan noget mærkeligt om mig? Nå, men han er på vej over til os nu. Han er på grusen. Okay. What? Altså, hvordan? Hvad på vej over, Kova? Hvor langt er han? Kan han lige nå at køre bue? Han er på gul nu. Så du kunne nok godt nå det. Hvorfor har jeg ikke lige tænkt på det her noget før? Hvad for noget? Fordi jeg kan købe den bedste bue. Nej, så er du bare løbet efter ham? Nå, eller? Ja, jeg skulle ligesom lige teste, tror jeg, territoriet af, hvis du forstår. Han er der nu, ikke? Ja, jeg har ham. Ja, intet problem. Så kan vi bare tage deres, hvis det er. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo, jeg får lige bue. Eller jeg får lige, hvad hedder det, pile. Ja, jeg går over til dem nu. Ja, men hvis ikke jeg falder ned eller et eller andet. Wow, du siger altid sådan, det værste, der også kan ske. Det er helt meget. Det er sådan, jeg som person, jeg er. Oh, hvis du ikke brækker benene. Jeg troede lige, at det var en pil, der sad der, det var iron. Har de overhovedet diamonds? Ja, det har de vel. De har fuldt iron armor. De havde i hvert fald på et tidspunkt. Jamen, det har de ikke, eller det burde de ikke have. Jeg smutter over til orange, så kan jeg stå der og... Jamen, jeg ved ikke, om de er fuldt... Altså, om de har opgraderet deres ø. Nej, orange? Nej, men det er bare sådan, så jeg kan stå og ligesom... Jeg har overtaget på dem, så. Ja, okay. Ja, ja, bare lige stå og holde dem igen. Au, de står og skyder nu. Nu er de bue. Hvorfor skød de mig ikke ud over lige før, så? Jamen, fordi at folk har ikke forstand på vinkler. De tænker, at vi... Han står midt ude i ingenting, og så kan vi ikke finde ud af at skyde ham. Det synes jeg bare, jeg oplever så tit, når vi spiller, altså, at man tænker bare, hvorfor skød I mig ikke ud? Nogle gange så bliver man da lidt frustreret over, at de er så... Ringe? Så uintelligente. Ja.
have en masse golden apples, så burde du i hvert fald kunne holde dig lidt. Oj, skal jeg lige, skal lige give dig op? Det må du da gerne. Jeg har 5 diamonds. Jeg har 15. Ja, okay. Bare lige... Jeg tænker, at diamonds svær har nok en højere prioritet end... Nå, men så får du da også bare det. Jamen, altså... Jeg kan købe for eksempel bukser selv, ikke, hvis der er... Nå, men det har jeg ikke. Det glemmer, har du det? Ja. Jeg har købt hjelm, parentis og Helmut. Så går jeg bare lige tilbage og køber et svær til dig. Hvis du bare bliver ved med bare at holde op med, så er det lige om lidt, så gør vi hurtig proces. Ja, er vi ikke lige ved siden af dem? Nå, nej, det er vi ikke. Nå, oh, han døde. Det var du selv overrasket over. Mega. Vent, har vi... har vi en pickaxe ikke? Nej, det var det, jeg skulle til at sige. Vi har ikke en pickaxe. Okay, de har åbnet deres guld. Så jeg har 6 stykker guld. Jeg mangler 4 stykker for at kunne købe en efficiency 1 pickaxe. Jamen, jeg har en 3 nu. Okay, super. Så nu går jeg i gang med at købe de tvær. Det er også sjovt. Det har jeg allerede nu. 3, 2, 1. Det er 12, ikke? Eller 13? Det er 12. Der er lige noget, der koster 13. Nej. Det er også mange lige var fjolgård. Det er lidt retardivt. Lidt fjolgård. Og sådan der. Så har jeg i hvert fald til dig også. Super. Og jeg køber lige med. Hvorfor er det, at vi altid trækker de her spil så skide langt ud? Ja, men det er det. Vi skal bare være hurtige til bare at gå på. Men jeg synes lige her, der har vi... Altså, det er jo ikke fordi, vi har været særlig gearet op selv. Og den har jo heller ikke været langt, det her spil lidt tidligere. Lidt. Har du blocks nok? Jeg har 1,5 stack. Ja, okay. Nej, to stacks. 2,5 stack. Skal jeg lige købe hos? Jeg mangler pile. Det har jeg til dig. Jamen, jeg køber lige nu. Ja, du kan også. Nej, de har jo den der opgraderet der. Det er fint. Ja, de har en guld generator og så. Hvad var det, jeg skulle... Hvad var det, jeg skulle købe på? Blok. Jeg skal bare passe på, at de ikke kommer over nu. Mens jeg lige ender. Men... Du er på den ø ved siden af dem, ikke? Jo. Ja, men jeg kommer over via midten nu, så... De bygger en kæmpe facade for dem selv. Jeg ved ikke rigtig, hvad de har planer med. Ej, skal vi ud i Goddables? Er det tæt på? Jeg ved jeg sgu ikke rigtig. Nå. Så længe jeg ikke bliver skudt ud nu. Her går. Ja. Jeg har til dig. Han kommer over til os nu. Gør han det der? Altså, så går han over og kaster diamond til os. Gør han det? Nej, men han går med diamonds i hånden. Vi bliver ikke venner, der er jo en af os, der skal tabe. Ja, fint. Jeg tror faktisk, vi godt kan vinde. Tror du det? Må jeg få noget arm over? Ja, her hvor er du? Ja, her. Og herinde i huset, så jeg har 3-2 HP. Ja, så kan du også lige få halvdelen af dem her. Der. Og så bare lige til den der, så hvis du kan få over for noget. Super. Hvorfor er det, de ikke prøver at bygge rundt om? Fordi så presser de os jo, så skal en af os gå tilbage. Det er virkelig mærkeligt. Også bare, at de bygger det der fort der. De bygger en Mondeo nu. Oh, er de begyndt at bygge den anden vej nu, eller hvad? Det kan jeg ikke finde ud af. Det kan også være lidt lige meget. Jeg har en pickaxe. Jeg ved ikke, hvorfor det lige kom. Jeg har en pickaxe. Så kan de fandme bygge hele vejen over, hvis det er det, de vil. Jeg kan ikke gøre noget, jeg har en pickaxe. Ja, skal jeg lige tage den hånd? Oh. Ja, og der kommer en nu. Hvad laver de, der? Har de en diamond generator her, tror du? Jeg undersøger lige sagen. Det har de, men sandt. Jeg har 13 diamonds. Super. Har du lyst til at få nogle pile eller et eller andet? Jeg kan godt... Hvad? Altså samle noget iron eller guld op og lave pile. Nå, men altså jeg har nogle pile, hvis det er. Nå. Til dig, tænkte jeg. Jeg den er bare irriterende. Hvad er det, de vil lave en kongestol? Jeg ved ikke, hvad de vil lave. Lad os da bare løbe over nu. Altså... No more dickadars. Dickadars. Det er bare irriterende ham der, fordi han kan bare skubbe os ud, jo. Det er nok også den på. Ja, det er det jo. Så laver så ham der, han har da også bare givet os verdens mindste gap, men lige snart vi rammer ham derinde, så er han fanget.
Ja, og så en byggesag. Kan du ramme den der? Jamen, ham der, han kan ikke skubbes ud nu. Jeg ved ikke, hvad han prøver på, men I will find him, and I will kill him. Det, han prøver på, virker i hvert fald ikke. Nej, der er ikke noget af det, de prøver på. Det. Skal vi vente lige? Nej, Kuba, det gør jeg altså. Hvad? Jeg kan ikke lade være. Jeg skal have noget TNT. Har I købt et godt app i stedet? Det koster ikke diamonds. Nej. Han bruger en fist. Er han dum? Men han er dum. Han fister med dister. Du skal ikke fiste mig. Fister med dister. Han fister med en med dister. Okay, nu er jeg ringer for. Tror du egentlig, man kan springe i ægget? Ja, det tror jeg ikke. Så vil der nok have nogen, der har gjort det. Det ville være skidesmart. Bare løbe over og bare stille det sådan og sige hej, hej. Jeg altså, de har altså rimelig meget et godt udkigspunkt lige derfra, hvor de står nu. Ja, det er pisse irriterende. Nå, jeg går lige ind og køber et stykke TNT. Det er så dejligt. Har de lige sprængt et eller andet, eller har du været inde og fjerne noget af den? Nå, nej. Jeg stod bare på kanten og var klar til at skubbe mig ud over, når jeg kom eller et eller andet forbi. Er du derinde nu? Nej. Men han stod bare på kanten. Skal vi ikke bare gå gøre det? Nej, det var forkert, det der. Det er rimelig fucked up nu. Jeg stiller mig lige i dag. Det var fint. Nå, du står derinde. Halløj. Jeg tænkte lige, hvad sker der her? Nå, jeg tror ikke engang, de forsvarer deres æg. Gør de det? Må jeg dræbe det? Ja. Dræb det der. Jeg ved ikke rigtig, hvad deres pointe var. Nej, men jeg vidste. Ej, men så skal du ikke løbe, din dumme. Nej, nu murer ham der, så sikkert ind igen. Nå, jeg har ham hernede. Jeg tager ham på midten. Nej. Sidste hit? Nå, jeg løber efter ham. Er det sygt? Er det sygt, at ingen af os kan ramme? Jeg ramte ham der to gange. Nå, ja, men at vi kan dræbe ham, jeg ramte mig slet ikke. Jeg var helt skæld. Jeg overvejede faktisk lidt bare at dø, og så bare gå tilbage og fistfight ham, fordi jeg tror, han løber tilbage på vores. Kan du se ham? Nej. Nej, han løber bare rundt i midten og er forvirret. Jeg er ved midten. Jamen, jeg skyder på ham. Jeg rammer ham bare ikke. Så hvor er han? Jeg kan ikke ramme ham. Han er ude til højre for dig. Han står bare og collecter den, og nu løber han over på rød. Helt væk ham der. Han er bare en trold. Vi spiller med en troldgård. Hvorfor er det, han prøver at udsætte det? Er han oprød nu? Ja, han står ved et træ. Han har jo ingenting, så jeg kan lige så godt bare dræbe ham. Vi fester ham. Nej, det er jeg sgu ikke tid til. Tak, fordi I har kigget med på den her video. Hvis du kunne lide en af mere end velkommen til at smide et like. Vi ses. Hej.